Hej med dig. Jeg vil gerne fortælle dig lidt om LM's arbejde i Cambodja. I en by, der hedder Runda Egg, bor der mange fattige mennesker, som har fået taget deres hjem. Helt fattige mennesker, som er blevet tvunget til at flytte hertil. Khmererne har fået et stykke land i Runda Egg, hvor de selv må bygge nye huse på. Det har de bare ikke særlig mange penge til. Der er flere problemer ved at bo i Runda Egg. For det første, Runda Egg ligger langt væk fra de voksnes arbejde, så det er svært at tjene penge til de basale ting som skole, mad og rent drikkevand. For det andet, i Cambodja går de ikke i skole i særlig mange timer om dagen, derfor keder børnene sig virkelig meget. Og det sidste er, Runda Egg er i tørketid ekstremt varm og tør, og i regntiden virkelig oversvømmet. En familie fortalte, at deres høns druknede en dag, hvor det regnede. Derfor vil LM gerne hjælpe børnene og familierne i Runda Egg ved at bygge Living Hope Center. Det betyder Det Levende Håbs Center. Her vil vi fortælle om Jesus og give det levende håb om ham. Vi vil blandt andet have engelskundervisning, så børnene kan vokse op og få et godt arbejde. Og så vil vi lege, synge sange, fortælle bibelhistorier, dyrke sport og give børnene kærlighed hver uge. Meget ligesom når man i Danmark for eksempel tager til juniorklub.